et typisk fjernvarmeområde bliver en tilstrækkelig høj temperatur leveret til hele nettet. Men nettet består af forskellige zoner, og i nogle af disse zoner er det egentlige varmebehov væsentligt lavere end det, der leveres. Med Grundfos iGrid kan du let identificere disse zoner og reducere temperaturen, så det matcher behovet. På den måde kan du ofte reducere varmetabet i zonerne med 20% eller mere. I denne video vil vi se nærmere på Grundfos iGrid og forklare, hvordan det virker. I dette område kan du installere en iGrid-temperaturzone til at reducere forsyningstemperaturen ved at blande det kolde returvand ind i fremløbet. iGrid-brøndmålepunktet placeres i zonens kritiske punkt og fungerer som dine øjne i forsyningsnettet. Tryk og temperaturer bliver monitoreret i både frem- og returledningen. Mens en termoelektrisk generator benytter temperaturforskellen til at producere energi til at sende data via GSM. Det betyder, at der ikke er nogen grund til at være forbundet til elnettet eller anvende batterier. Hvert eneste minut bliver dataene sendt retur til din iGrid Tempop Controller og dit SCADA-system, hvorefter pumpens hastighed justeres, hvilket dermed optimerer varmedistributionen i forhold til det egentlige behov. iGrid-brøndmålepunkterne er meget fleksible og kan nemt flyttes, hvilket også gør dem ideelle til at kalibrere dit varmenet. iGrid Tempop-controlleren sikrer den optimale styring af temperaturen, der i sine algoritmer udjævner spidslastsituationer, kompenserer for vejr og vind og optimerer driftspunkterne i forhold til de realtidsbaserede data fra iGrid-målepunkterne. For at sikre omkostningseffektive besparelser ved maksimal drift, øges temperaturen en smule inden spidsbelastning, hvilket reducerer behovet for anvendelse af f.eks. kedler beregnet til spidslastsituationer. Baseret på vejrforhold som f.eks. temperatur, vind og årstid, samt det monitorerede behov, kan Tempop-controlleren give din temperaturzone nye sætpunkter, som gør, at kun den nødvendige temperatur bliver leveret, intet mere og intet mindre. Dette sikrer både den mest effektive varmedistribution samt den højeste kundekomfort. I de mest kritiske dele af en zone er det nødvendigt at lave et omløb for at sikre, at forbrugerne længst væk får en tilstrækkelig mængde varmeenergi, selv når behovet er lavt, f.eks. om sommeren. Så snart forsyningstemperaturen kommer under sætpunktet, åbnes en ventil, som øger flowet til returledningen, indtil fremløbstemperaturen er tilbage på det ønskede niveau. Det er typisk noget, man gør mekanisk, men fordelen ved et iGrid-omløbsskab er, at den måler temperatur- og trykdata, som så deles med iGrid-Tempop-controlleren via GSM. Det er sjældent, at fjernvarmeselskaber kender det præcise differenstryk i de yderste punkter. De benytter derfor en sikkerhedsmargen. Ved at benytte data fra et iGrid-omløbsskab, kan differenstrykket reduceres, så det matcher behovet. Dermed er der ikke behov for overkompensering. Når du reducerer fremløbstemperaturen, uden at erstatte det eksisterende mekaniske omløb, resulterer det i et for højt omløbsflow og en høj returtemperatur. Du kan monitorere og undgå dette ved at fjernindstille sætpunkterne i motorventilen i dit iGrid-omløbsskab. Om vinteren, når varmebehovet er højt, lukkes omløbet for at undgå unødvendigt varmetab og flow. Ligesom iGrid-brøndmålepunktet behøver denne løsning ikke at være forbundet til elnettet, da den anvender en termoelektrisk generator. Den producerede energi anvendes både til at styre motorventilen og til at returnere data til iGrid Tempop-controlleren samt SCADA-systemet. Et iGrid-forbrugeromløb er en lignende løsning til bygninger med en 230 volt forbindelse. Det betyder, at bygninger som f.eks. skoler og sommerboliger kan slukke for deres omløb, når der ikke er noget varmebehov. Det kunne f.eks. være i skolernes ferier. Derudover kan de bygninger, der ligger længst fra nettet, bruge denne løsning for at sikre øjeblikkeligt varmt vand, selv hvis stikledningerne er lange. Andre iGrid serviceydelser. Når temperaturen er optimeret inden for zonens givne parametre, vil nogle bygninger begynde at kræve højere temperaturer,
For eksempel på grund af forkerte sætpunkter eller dårligt balancerede systemer. Det medvirker til høje returtemperaturer og en stor mængde uudnyttet varmeenergi. Det eneste Grundfos skal bruge for at identificere disse bygninger, er adgang til bygningernes måledata. Ved at ændre sætpunkter, justere varmefordelingen i bygningerne og muligvis udskifte nogle få komponenter, kan vi forbedre bygningens performance, samtidig med at vi reducerer returtemperaturen i fjernvarmenettet. Det resulterer i, at du for eksempel får mere ud af din røggaskondensator og generelt forbedrer produktionseffektiviteten. Derudover betyder den øgede bygningsperformance, at du kan reducere forsyningstemperaturen. Det kan så reducere varmetabet yderligere, hvilket selvfølgelig er en fordel for forbrugerne. Til sidst en kort opsummering af fordelene ved vores iGrid-løsninger. Reduceret varmetab, ofte mere end 20%, ved at reducere forsyningstemperaturerne. Øget ydeevne i bygninger ved hjælp af balancering. Øget produktionseffektivitet ved at reducere returtemperaturerne. Mulighed for at gøre brug af flere vedvarende energikilder.